Halløj alle sammen, og velkommen til mit Kylie Jenner inspirerede makeup tutorial. Som at jeg har glædet mig helt vildt meget til at lave, fordi jeg selv synes, at hun ser mega godt ud. Ja, så bliv på siden, hvis I gerne vil se mere. Der er lidt 3 hovedregler, når man skal lave sådan en Kylie Jenner makeup. Den første hovedregel er store læber. Store matte læber. Kylie, hun har jo, jeg tror i hvert fald, hun har fået en læbeoperation, eller der er vel sket et eller andet. Man kan ikke undgå at sige, at det er mega flot til hende, det klarer hende helt vildt godt. Anden regel, det er, at hun har meget fyldige og mørke både vipper og bryn, så det skal man også gå efter. Og så tredje og nok vigtigste regel, det er, at det hele det skal være mat. Så man skal kigge efter i sin foundation, man skal kigge efter i sin puder, øjenskygge, læbestift, highlighter, alt hvad man nu har. Der skal man kigge efter og være sikker på, at der ikke er glimmer i noget af det, fordi hun bruger ikke særlig meget glimmer. Næsten alle hendes ting, de er matte. Det eneste, som hun sådan nogle gange bruger glimmer, det er en lille smule glimmer i sin lyse øjenskygge, som er den, hun ligger her midt på øjet. Men ellers så er det mest af det rent faktisk mat. Så det er i hvert fald også en rigtig vigtig regel. Det kommer til at gå lynhurtigt, fordi jeg har ikke tænkt mig at tage det sådan helt trin for trin-agtigt, men jeg har bare lige tænkt mig at komme med nogle af de vigtigste huskeregler, og så lige gå i detaljer med nogle af de ting, der lige skal sidde lige i skabet. Ja, så det er godt. Man starter med bare at tage en helt mat foundation på. Det har jeg gjort. Og efter det, så går man videre til øjenbrynene. Når man skal lave de her Kylie øjenbryn, så skal man starte op med at tegne en meget kraftig linje under øjenbrynet. Jeg har sorte øjenbryn naturligt, så derfor så vælger jeg en sort farve. Men hvis man har lyse øjenbryn, så gerne gå en tone mørkere. Man vil gerne have mørke, meget defineret øjenbryn. Så man starter med, og man skal bruge sådan en her. Sådan en her pensel med sådan en kant. Og så tegner man en meget optegnet streg hele vejen langs, nederst langs øjenbrynet. Også her. Og så blander man det opad. Så går vi videre til øjnene, hvor man starter med at prime dem. Jeg bruger bare en helt nude primer fra MAC. Så påfører man en øjenskygge. Min den ser godt nok lidt mørk ud her. Men det er sådan en brunlig. Den har faktisk en lille smule lilla skær. Den er egentlig ikke så mørk, som den ser ud her. Den påfører man på den måde, at man starter med at tage udgangspunkt. Hvis man kigger helt lige, så er der sådan lige en fold her yderst. Der skal man tage udgangspunkt i den. Og så følger man herop. Og så ned her. Fordi det kommer til at skabe den her effekt af store Bambi øjne. Og så efter det, så finder man en helt lys øjenskygge. Her må den faktisk gerne indeholde lidt glimmer, men det er også rigtig fint at bruge en mat. Jeg bruger en faktisk helt hvid en fra MAC, som har rigtig meget glimmer i. Det er sådan en, det er sådan noget presset pigment, men normal øjenskygge virker også rigtig fint. Og det dupper man så lidt på fingeren, og så dupper man det her ind i midten, og så indad.
Så skal jeg til at line mit øje, hvor man bruger en helt mørk, eller helt sort faktisk, øjenskygge. Og her er det vigtigt, at man altså ikke bruger en flydende eyeliner, og heller ikke en blyant, fordi det skal være sådan lidt, det skal ikke være en helt lige kant. Så det dupper man bare her langs. Og det gør man også under øjet. Så har jeg taget falske øjenvipper på, som er en rigtig god idé, hvis man gerne vil have det her Kylie look. Eller også så bare putte en masse mascara på. Jeg har taget falske øjenvipper på mine overvipper, og så har jeg taget mascara på mine undervipper. Så efter at have lavet sin øjenmakeup, så går man videre til at bruge en concealer. Som jeg bruger en flydende concealer fra L'Oreal i farve 2, som er meget, meget lys. Den må gerne være et par toner lysere end ens egen hudfarve. Som I kan se sådan der, så er den meget lys til mig. Og den lægger man simpelthen i sådan en trekant her. Helt ned her til hvor næsen slutter. Og så op her til under øjet. Og sådan der. Og så bruger man sine fingre eller en børste eller et eller andet. Jeg kan bedst lige bruge mine fingre til at dubbe det ud. Og så må man gerne bruge en lille smule under næsen også, bare lidt, fordi man har en tendens til at være lidt rød derunder. Og så en lille smule her på forhovedet, hvis man har en tendens til at glinse lidt, kan man bare lige tage resterne fra fingeren. Og så bruger man en puder. Jeg bruger en puder fra MAC, som man skal ikke have for meget på, fordi så kommer man til at se sådan lidt for dukket ud, men bare en lille smule, som man så fordeler. Ellers er det også rigtig fint at bruge en mineralpuder, hvis man har sådan en. Jeg kan bare godt lide den her Studio Fix fra MAC, fordi den dækker rimelig godt, så man skal ikke have særlig meget på, før at den gør en forskel. Sådan, og så går man videre til noget solskinspuder og noget blush. Jeg bruger en fra MAC, der hedder Bad Girl Gone Good, som er en af Rihannas produkter. Det er sådan en brunlig nude nuance, som jeg lægger her. Lige under kindbenene. Men den er også lidt rødlig i tonen, så man skal ikke gå for langt hernede af mod munden. Man har den bare lige heroppe. Sådan. Og lidt op i panden. Lige for at indramme ens hoved. Og her. Og det man så kan gøre for at få en lidt mere sådan markeret næse, det er at man kan putte en lille smule her på hver side. Jeg har jo ikke en speciel spidsnæse, så det kan jeg gøre på lidt her på siden. Så kommer den til at se en lille bitte smule mere spids ud. Og så videre til en blush. Det skal man ikke have for meget af, fordi hun går ikke specielt meget med sådan, meget farve på kinderne. Jeg bruger bare en fra MAC, der hedder Peaches, som er sådan meget mega bare ferskenfarvet faktisk. Heller overhovedet ikke noget shine eller glimmer eller noget. Den lægger jeg bare en lille smule af her. Sådan. Så går jeg videre til læberne, som er et af Kylies kendetegn, kan man vist roligt sige. Hvor at hun er meget kendt for at tegne sine læber meget voldsomt op. Så det gør vi.
Jeg har sådan naturligt meget den her hjerteform her, men Kylie, hun har meget den her runde læbe, så hvis jeg gerne vil gå efter hendes look, så kan jeg bare lave en lige streg over her. Så. Og jeg har valgt sådan en lip liner fra MAC, der hedder Whirl. Jeg har hørt, at det er den, hun faktisk selv bruger. Og dertil så bruger jeg så en læbestift, som har nogenlunde den samme farve, som jeg deler. Og her er det igen vigtigt, at det er mat. Og når man så har gjort det, så bruger jeg en lille smule af den puder, jeg har brugt før, som jeg bare putter en lille smule på fingrene, sådan her. Og så kører jeg henover. Eller bare dupper på læben. Det var egentlig det, jeg havde for i dag. Man kan sige, at det er en mega fed makeup både til hverdag og til fest. Man kan sådan lidt tone den op og ned, alt efter hvor vild man nu vil være. Men man kan jo lade være med at tage de her øjenvipper på, hvis man nu bare gerne vil have det på en helt normal dag. Eller også så kan man gå helt amokka og så bare kæmpe øjenvipper. Og ja, ligegyldigt hvad, så er det en meget afslappet og cool makeup. Men den er også, jeg synes også, den er ret sexet egentlig, med de her læber og de her store øjne. Så go for it. Og skriv eller et eller andet, hvis der er nogle spørgsmål. Toodaloo!